Okay, hej. Det er min anden eksplosion af store huse. Her er vi knap. Det begynder at tænde snart. Okay. Så går vi lidt længere ind i mit hus. Og på trappen. Her er der også lidt herinde. Og jeg bytter dynamit igennem alle væggene, og det er som jeg plejer. Ja. Så er der monster herude. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan lukke nogle af dem ind. Okay, godt. Der kom kun 2 ind, og så kigger jeg lige her. Godt. Det hele er vist klar. Så lige her. Så får jeg lige nogle zombier ind også. Godt. Så er vi klar. Sådan. Så kom der. Tak fordi I kiggede med.